Vi er kommet tilbage til Sjælland, og Atan er kommet hjem. Vi skal til at køre bil, fordi at vi skal til... Vi skal til Frankrig. I en uge, så det bliver sindssygt lækkert. Så er der fart på. Men lige nu, der skal vi simpelthen hjem til mig og lige få pakket og sådan noget. Jeg har simpelthen lige kørt 20 minutter forgæves den forkerte vej mod København. Det var alt, hvad der ikke kunne få sin GPS til at du. GPS'en duede ikke, så det var helt til ringe, mand. Du ved ikke, at du opfinder mange ord, der ikke findes, ikke? Altså, til ringen, det er ikke et ord. Men prøv at, vi skal nå til Frankrig. Tror du, vi når flyveren, Anton? Ja, selvfølgelig gør vi det, mand. Altså, vi kører med Anton, han kører langt over grænsen, man må. Jeg filmer vi også ham. Ham det bagved, han har kamera ud af vinduet og lige stået og filmet, så vi kørte lidt råden, vil jeg sige. Vi kører lidt hurtigere, han filmer os bagi. I kan se, han har kamera ud af vinduet. Er det et kamera? Ja. Du får en ordentlig bøde nu. Den er den gode til Rasmus Brohave. Kan du vise? Rasmus den fækker. Ej, for meget sted. Rasmus er homo. Rasmus er homo. Albert Dyrlø. Ej, hallo. Den er lidt mere cashy. Hej far. Hallo, der er velkommen. Far, han er klar med KD data. Hvad så, I skal her om lidt, eller? Vi skal til Frankrig, far. Faktisk, så skal vi også... jeg barberer skægget af i dag. Godt, det er der mange piger på fanfesten her. Far, han havde mødt nogen. Hvad var det på? Det var Vi-festival. Vi vil gerne have Albert tog sit skæg af. Så nu bliver jeg nødt til at tage det af, fordi far siger det. Hvad hedder mor herinde? Så er der pakket. Så er vi klar, far. Der var rigtig mange, der kommenterede, hvorfor far ikke var med på ferie. De savnede dig, far. Det er godt. Men ja. Far, han skulle på Vi. Jeg skulle på Vi, det var der. Der skulle jeg ned og kigge til Alberts fans. Far, han skulle ned på Vi, og mødte du en masse derfra? Ja, jeg mødte en masse af dine fans. Far, kan vi egentlig ikke lige høre dig spille klaver lige hurtigt? Ja, far. Yay! Hey! Bare Kobo. Kom her. Det er Coco Bebsen. Så er der løbestegsmadder. Nu er det sgu da lige blevet godt vejr herhjemme. Nu skal der øve, vi skal afsted så. Ja, det er faktisk de bedste dage. Ej. Så skal I bare være hjemme i Danmark og nyde solen. Men vi skal bare nyde solen i Frankrig. Der er 30-35 grader hele ugen. Ej, det er lækkert. Far, kom nu. Finder du barbermaskinen, far? Far finder barbermaskinen. Jeg tror, det er den her. Nu vil familien gerne have, at jeg klipper skægget af. Vil du også have det, mor? Ja. Skal Anton finde noget, gør det? Nu, barberer far, vende far. Vi skal lige være klar, fordi det er nu, det ryger. Ho! Det er nu, mand. Far, gør det. Skal I ikke kommentere det mere? Den der, den er god. Du ligner en djævel. Hej, jeg hedder Porto. Ej, hvad sker der, far? Ja, nu tager vi resten. Kom. Hallo, baby. Velkommen til Elvis. Ej, det ligner, at det er fake. Det ligner et par ryg. Ej. Det er godt, far. Skal jeg beholde det her? Jeg kunne faktisk godt overveje bare at beholde det her. Vi er bange bare nu, og det går satans ondt at få det af. Det skal I vide. Aldrig få skæg. Men nu skal det af. Ja. Godt. Endelig ligner Albert ikke en hjemløs mere, så det er jo meget nice. Han er ved at skrabe det. Det skal hele dag. Så er det en baby. Vi laver lige nogle før- og efterbilleder. Haha, så fik vi det! Jeg får også lige klippet lidt af håret, fordi vi skal se godt ud til Frankrig, du. Så er vi på vej til McDrive. Ja, fordi jeg skal altid have McDonald's, som kører bil. Atan, han skal altid have en nydsæk. Ej, hvor ser det sjovt, når jeg vlogger nu. Jeg ser lige to år yngre ud. Miss, jeg gør en cheeseburger og 3 til cheese, sådan en chicken salsa. Ej, skal du det? Jeg håber i hvert fald, I kan lide at blive barberet, og det vokser ud igen, hvis I ikke kan lide det. Eller det ved jeg ikke, om det gør. Jeg skal nok til at barbere mig lidt mere. 3 til cheese. Og hvor store var de her jordbær, Michael? Bare mellem. 4 cheeseburger. Det er simpelthen Anton. Martin. Ja, ja. Er det allerede klar? Tak. Så er der mad, mand. Yes. Vi skal bare tilbage til Hillerød og swimmingpoolen. Vi er simpelthen stoppet, fordi Atan han ikke kan spise, mens han kører. Er det rigtigt, Atan? Jeg gider jo ikke være imod loven, så er der flot, flot mark. Haha, det er guffe. Jeg tror på et tusse, tror jeg. Fuck, det var klamt. Det her, det er verdens bedste burger. Det er lige 3 til cheese tops, en cheeseburger køber du. Hvad koster det? 30 kroner højst. Smækker du låget på her.
Det er simpelthen verdens bedste burger, det her. Mm. Anton, han er bare gangster. Så er vi ankommet. Er vi klar til Frankrig, Tilde? Vi skal til Frankrig. Vi skal så meget til Frankrig. Hvornår flyver vi? Vi flyver om lang tid. Om lang tid. Det bliver godt, var Michael? Ja, det kan det da. Det bliver lækkert. Vi skal ned til 72 grader varme. Det bliver så lækkert. Nu skal vi i poolen. Wilson, han skal også med i poolen. Det er en af mine far og hans kæreste og min halvbrors hund. Men vi er klar til poolen nu, mand. Og så skal vi bare til Frankrigs lufthavn efter. Du har simpelthen ikke købt en laks fra badebuks. Ja. Okay. Er det koldt? Det vi gør nu, ikke, det er, vi går her. Det jeg skal lige være kameramand. Ja, ja. Nu hopper vi simpelthen i poolen, og jeg laver et kæmpe tigerspring. Men lad os gøre os lige herhen. Nu hopper I, mand. Er du lige her? Hold kæft, hvor er det koldt. Det er godt, vi skal til Frankrig, mand. Er det godt, Anton? Nej. Så er vi hunden i, hva', Anton? Ja. Og jeg er lige kameraet med i poolen. Ja, jamen, han hopper så. Så bliver der nyt løbestartsmadder, og vi skal afsted. Og det her, det er Antons søster. Hun er en labralav og er klar til at fyre derude. Er der nogen, der skal have noget drink? Cola. Ja. Nu tror jeg sikkert, at det her det er Frankrig, men det er hele rød. Er det luksus? Det er dejligt, Michael. Det er lækkert. Har du pas med, Tilde? Jeg har pas med. Der har vi Nicolas kørekort. Nej, må vi se? Det er Tildes kørekort. Du får samlet det med mit. Så samler du også mit. 3-4. Hvor lang tid har du på kørekort, Michael? 82. 82, du. 18-82. 18? Nej. Nu skal vi mod stationen. Yes. Og vi er klar til Frankrig med kufferterne. Er vi klar, Michael? Vi er så klar. Nu er vi snart i lufthavnen. Er vi klar, Jensen? Vi er meget tæt på Frankrig nu. Nu er vi i metroen, og det er meget tæt på. Vi skal have en lækker flyøl, ikke Anton? Jo, Anton giver flyøl. Anton giver flyøl. Vi er på vej til Terminal 2, tror jeg. Michael mener, vi er på vej til Terminal 2, så det er vi vel. Vi kom i lufthavnen og mødte Kimi. Kimi. Ej, det her det er Kimi. Hej Kimi. Kimi. Hej Armin. Skal vi tage et billede, siger I? Ja. I orden. Vi møder rigtig søde mennesker i lufthavnen, Martin. Ja. Jamen, vi er i gang med at lave ting, som man bare gør, når man skal i lufthavnen. Ja. Hvad skal du på en tørn for at tage for? Niks. Forladt de andre, og vi går og hygger. Og det her, det er faktisk mig og Atas første ferie sammen. Ja, vi har været på ferie sammen i skolen, ikke? Altså ja. Filippinerne, London og Tyskland. Mange steder, men det her, det er vores rigtig sådan sommerferie-agtige udlander sammen. Det er rigtigt. Frankrig. Vi købte mash. Mash? Det er meget dyrt. Dyrt bøfhug. Det er dem, der kommer Rasmus at spise. Hold da op, Einsen. Jeg skal i hvert fald have et Instagram-billede af det, 100%. Vi har lige taget den dyreste restaurant, vi har i hele lufthavnen. Det er sådan grov det jo, når man er YouTuber jo. Så har man bare uendelig penge. Ej, det er ikke rigtigt. Atan, har du brugt smørkniven? Mm. Ej, hvor er det fint, mand. Der er smørkniver i Muni. Vi har lige bestilt dobbelt burger, du. Og øl. Maden er kommet. Ser det godt ud, Einsen? Det ser sygt godt ud. Det er det. Fuck indholdet i burgeren, ikke? Det eneste, der gør i den her burger, det er bare bøffen, der smager. Fuck det. God ferie. Husk, at vi skal gerne vil se mere på den her ferie.
så skal I hoppe på nogle plækker. Der kommer en vlog fra hele ferien. Fra ferien, mand. Hvem tror I lige har spist på dyr restaurant? Det her er I to meget, meget, meget rige drenge. Det billigste. Det var ret billigt og lækkert mad derinde. Og det er lækkert mad. Man skal huske, at man er ude at flyve, så skal man give til et godt formål. Tilly gear. Jeg har givet alle de sædler. Ej, det er godt, Michael. Kun med Hong Kong dollars. Kun Hong Kong dollars. Ja, det er min anden valuta. Hvad laver du, Alma? Slap af. Det er vigtigt at slappe af. Yes. Tusind tak. Hej. Hvor er tænder, mand? Den er allerede tændt. Vi er klar til at flyve. Hvad er I mest klar til? Badeland. Hej. Lav lige det der ansigt, Michael. Vi er der meget snart nu. Vi er kommet ud af flyet, og vi er i Frankrig. Vi skal til venstre. Okay, vi skal til venstre. Vennerne, skal I med? Det er vennerne, det her. Hej. Hej, hej. Farvel. Ej, hvor er det fedt, mand. Så bare sige velkommen til Michaels blog. Velkommen til Michaels blog. Det er Michael, vi lige har fundet i lufthavnen. Hallo. I må have det godt. Så er vi der. Nå, det er Anton og Albert. Der er mange fans. Men nu skal der virkelig hygges. Kommer simpelthen ikke mere på den her vlog, men der kommer en Novo Plekko vlog. Yes. Og den bliver lang, og det bliver hele ferien, så den skal I tjekke. Vi har haft det dejligt. Hej hej. Men I må have det som solen. Brænd godt. Hej. Vi ses. Hej.